jeg vise, hvordan man laver korsstængsbroderi. Korsstængsbroderi, det er nogle små krydser, man syr på et stykke stof, som ser sådan her ud. Allerførst så har man en opskrift og en mønsterdel, hvor man kan se mønstret. Det man allerførst skal finde ud af, det er, hvor er midten af mønstret. Det er nemlig også midten af stoffet. Midten af mønstret, det finder jeg ved at tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Halvdelen af 28, det er 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Det er midten. Så skal man også finde midten den anden vej. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Det er en halv, men jeg tager bare 8 så. 2, 4, 6, 8. Midten af mønstret, den er altså lige der. Midten af stoffet, der kunne man også godt sidde og tælle alle de her hele vejen op, og så finde ud af, hvor der er midten. Men der er faktisk en smartere måde. Man kan faktisk folde det. Det er sådan lidt stift, det her stof. Så det folder man bare på midten, og så giver man det sådan lidt klem her, så det bliver sådan lidt skarpt fold hernede. Så kan jeg faktisk godt se midten her. Og så på den anden side også. Sådan. Nu kan jeg sådan se, hvor midten er. Så kan jeg sætte en meget forsigtig blyantstreg. Jeg vil helst ikke tegne for meget på det her stykke stof. En meget forsigtig blyantstreg. Så kan man se midten her på. Når man laver korsstængsbroderi, så er det rigtig vigtigt, eller det er i hvert fald rigtig godt, at hvis man starter helt øverst oppe. Hver af de her små forskellige tegn, her er der nogle krydser, her er der nogle cirkler, her er der nogle fyldte cirkler, og her er der en cirkel med kryds i. Alle de her forskellige figurer, de svarer til en farve. Farverne, de står heroppe. Her kan man se, at den der cirkel, der ikke er fyldt, det skal være gul. Krydset, den skal være grøn. Og V'et der, den skal være rød. Men jeg vil altså gerne starte med den her op, som er gul, og jeg vil gerne starte øverst oppe. Når man syr korsstængsbroderi, så er stoffet, det består af sådan nogle huller. Det kan man se her, hvis man kigger. Kan du lige lave lidt nærbillede af stoffet her. Der kan man se, at der er sådan en hel masse små huller i stoffet, som er ret tydelige. Når man skal op og have fat i sådan en her, så starter man med, at man har sådan nogle, de der firkanter, det svarer til hullerne i stoffet her, ikke? Så er det her nummer 1, nummer 2, nummer 3 og nummer 4. Man skal helst op i nummer 1, så skal man lave et kryds over til nummer 2, så skal man op igennem bagfra hernede, op igennem nummer 3, og så skal man ned igen i nummer 4. Det vil sige, at jeg skal op her. Jeg ved, hvor midten er på mønstret, og jeg ved, hvor midten er på stoffet. Så det første, jeg gør, det er at tage min nål. Og den her nål, den er ikke spids. Så den har let ved at finde det rigtige sted at skrue op eller ned her i hullerne. Det er godt, når man ikke har sådan en spids nål. Hvis den havde været spids, så kan den godt komme ned midt i det hele, og det vil vi ikke have den til. Så tror jeg, at nålen gør vi ligesom vi har lært. Lægger den stramt om nålen, presser med fingrene, og så åbner lidt, og så kan man føre nåleøjet lige ned over. Sådan. Når man starter med korsstængsbroderi, så skal man ikke lave knude på enden. Den skal man bare lade sidde. Nu skal jeg tælle op til den her, det her lille hul, hvor den skal op igennem. Så jeg tæller ud af 1, 2, 3, 4, og så op af 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Altså 4 ud af. Og nu skal du have et godt billede af det. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sådan. Det sted ved jeg, nu puttede jeg lige nålen igennem, så kan man godt se hullet lidt tydeligere. Er det ikke rigtigt? Kan du se hullet lidt tydeligere? Ja. Sådan. Og så holder jeg bare sådan, så starter jeg sådan. Og så når man starter, så lader man bare lige hænge sådan et stykke, hvad der svarer til nålen 2 gange.
Fordi så hæfter jeg nemlig enden bagefter. Men det skal vi se på en anden video. Så, nu er jeg klar til at begynde.